Boom, baby! Boom, baby! What the? Hvordan vil du starte en video? Hej så, velkommen tilbage til endnu en video på den her kanal. I dag er vi i gang med Jørgen. Vi skal åbne nogle flere pakker, og det er nice. Okay, den her gang der tager jeg eddermame med mine egne pakker. Nej, du gør ikke. Okay. Sidste afsnit var fantastisk, Jørgen. Sidste afsnit var lort. Okay. Så må du give mig mine pakker, men kun fordi jeg vil se dit ansigt, når du taber. In your face. Jeg vil ikke have de her 3 af dem. Hvorfor har du givet mig alle sammen? Du må gerne vælge til mig også. Okay. Jamen det gik jo mega godt sidste gang. Tak. Du har også givet mig de samme gange 3. Ved du hvad, nice. Så starter jeg. Skal vi bytte en? Du må vælge bytte den her gang. Og så læg det, så vi kan huske, hvilken du bytter. Jeg har taget den her. Det er den, jeg har fået af Husum, og du har taget... Jeg tager... Jeg har en god samling af dem her, så dem tager jeg igen. Okay, fedt. Nej, det har jeg lagt min herovre. Og din ligger herovre. Skal vi afslutte med dem? Ja, det synes jeg, vi skal gøre. Er du klar? Jeg tager Nick Cross med her. Hvad for en? Jeg kan bare huske, hvad den hedder. Den hedder Nick Cross med ham der på. Jeg tager den samme. Jeg tager også Nick Cross med. Nick Cross med? Lad os gøre det her. Første pakke, Jørgen. Du kommer til at ryge så meget rundt den her gang. Det forstår du slet ikke. Forstår du det? Ja. Lunatone. Gudesmå. Jeg skal lige. Giv mig lige 2. En Gloom. Yes, og vi har en Solrock. Sea Dragon. Yes, Plumeria. Energy. Heracross. Porygon. What? Reverse. What? Har jeg dummet mig? Ja, jeg har dummet mig. Jeg troede, du var master. Ja, okay. Var du så ikke i sidste afsnit, kan man sige. Nå, Rattata. Magikarp. Charmander. Meowth. Panzir. Wimpod. Pikachu. Nu kommer min omvendte der jo. Ja. Min reverse var bedre end din. Okay. Så lad os se. Og min... Er du klar? Ja. Scullypede, som ikke er noget som helst. Min reverse er ikke en reverse. Min sjældne er en Gardevoir GX Mofo. What up? Hvorfor siger du så, det bliver en sten-saks-papir-runde? Det er fordi... Det pokerface. Det er pokerface. Jeg er ligeglad. Jeg tværer ud i ansigtet på dig med det samme, jeg får sådan noget der. Okay, der står 1-0 til Jørgen. Yes! Jeg er ikke fan af det her. Det er det første ordentlige draw. 1-0. Jeg er ikke fan af det her. Og jeg er syg. Hvordan kan du gøre det mod en, der er syg, Jørgen? Du har vundet over YouTube, jeg er fuldstændig ligeglad. Du er on a high, selvom du er syg. Skal jeg hente min pris? Jeg var den stående sådan der. Jeg har valgt en ny en, jeg har valgt den her. Den er meget tung, den der. Hvad sker der for den? Jeg kunne slå folk ihjel, den her. Ja, den kunne så. Det er sindssygt. Ja, det er dine rares også der. Lucky Charms. Yes, okay. Er du klar? Jeg har faktisk en mere. Har du en til? Men den har Niki. Nå, det synes jeg også er fair nok, er det ikke? Okay. Jeg synes, det var god stil. Ja. Okay, hvad har vi her? Ja. Vi har gode kort igen. Er du nederen igen? Mener du det? Er du seriøs? Er du seriøs, Jørgen? Det ved jeg ikke, måske. Er du seriøs? Nej, jeg er rimelig useriøs. Jeg er altid... det er et indtryk for mig ellers, ikke? Er du klar? Lad os gøre det. Kiwi. Porygon 2. Metapod. Bodybuilding doubles. Energy. Så Charmander. Molol. Esper. Duskull. Pikachu. Du har fået mange Pikachu, den har jeg ikke fået endnu. Jeg har min reverse. Min reverse er en Porygon. Og min reverse er en bodybuilding dumbbells. Jeg griner. Er du klar? Det er fordi, jeg skal kunne løfte dem her. Ja. Er du klar? Ja. Min er ikke særlig god. Hvorfor sidder du så siger Det er jo for freak dig ud. Jeg prøver at komme ind i dit hoved. Jeg har fået en ikke noget måtte stale. Okay, så det er den her. Din er mere sjælden end min. 1-1. Det var priserne, der gjorde det. Det tror jeg også, det var, desværre. Du kan se. Jeg ved faktisk godt, hvad jeg gør. Hvad gør du nu? Den pakke, du har givet mig, stiller jeg lige mine priser ovenpå. Fordi hvis jeg gør det, Jørgen, så den pakke, som du har givet mig, kan jeg smadre i dit ansigt.
Okay, jeg håber virkelig, den er shit, så. Jeg håber, den er sådan super dårlig. Det vil være mega nederen. Det vil være mega nederen. Lad os gøre det her. Jeg vælger den her. Jeg vælger den her, fordi jeg har fået så mange af dem. Jeg har bare virkelig fået øv i dem her. Eller har jeg det? Er det ikke så rart, det her? Altså, generelt vil jeg ikke... Nej, jeg vil ikke... Nej, det der face. Jeg så dit face. Jeg så det der ansigt. Hvad var det? Du har ikke set noget som Jo, jeg så dit smil. Hvad var det for et smil, det der? Jeg har ikke noget smil. Lad os gøre det her, Jørgen. Nej, jeg har fået en... De vinder på hovedet. Super Scooper. Mount Lander Nej, Killer. jeg vil ikke være med. Plumeria. Not Seadra. Rhydon. Energy. Tangela. Cutie Fly. Ralph. Riley. Rhyhorn. Grimer. Hoot. Neobat. Marill. Og min reverse er en... Horsey. Og min reverse er en Cutie Fly. Og hvad er din sjældne? Hvad er din? Dit face, jeg hader dig. Min er ikke glimrende Electros. T-Rex Darkrai! Nej! Seriøst! Du får alle de gode kort! Er det godt? Jeg tror, den er rent faktisk måske endda penge værd. Jeg er ikke helt... Det tror jeg, den er. Vi tjekker bagefter, Jørgen. Vi tjekker What bagefter. the hell? Ja, tak. Ja, tak. Seriøst, du har fået... Hvad har du fået? 3? Ja. 3 G... My god! What in the world? Ej, jeg plejer at gøre sådan, at der kommer sådan en pop-up med prisen sådan fra eBay. Ja, okay. Så vi behøver slet ikke tjekke det. Hvad sker der? Hvad står der så? Står det lige? Gør det ikke det? 2. Nej, jeg har kun vundet 1. Jeg har vundet 2 nu. Ja, jeg har kun vundet 1. Så 2-1. Next pack. Next pack. Jeg har præcis den samme som før. Ja, og det er ikke den, vi har byttet. Det er det ikke, det er det bagefter. Seriølle? Jeg vil fandme ikke være... Nej, hvad er det her for et spil? Hvorfor står mine priser på den der? Det er de her packs, den skal stå på. Ej, jeg har slet ikke styr på det. Så fik jeg den nede i bunden her. Ej, jeg vil ikke være med. Lad os gøre. Du får mig ud af den lige nu. Pete. Jeg har fået en Charmeleon. Så er der en Guzma. En Buffaland. Energy. Jeg vil ikke være med. Charmander. Hvorfor har jeg sagt ja til det? Hvorfor har jeg taget op til dig for at bare blive tilskrevet i det her spil? Duskull. Nej, Caterpie. Og en reverse pants. Electros. Ja, hvad har du så? Og den er endda sjældent min. En ikke glimrende Crappy Abominable. Nej, jeg vil ikke engang se det. Kan du huske det der, når tal går over noget, og der står Er det- Darkrai T-Rex, man! Boom, baby! Boom, baby! What the... What? Seriøst? Er det godt? Jeg har ikke spillet med nogen, der har været så heldige. Ej, okay, man skal ikke dabbe, men jeg er blevet til det. What in the world? Jeg hader dig, Husum. Jeg hader dig. Jeg kan godt lide det her spil. Jeg elsker faktisk det her spil. Det kan være, at jeg skal åbne en PayPal-konto, så I kan donere nogle penge til mig. God idé. Jeg har brug for penge. Det her, det er så den, vi har byttet. Du har fået 2 Darkrai's. Hvad sker der for det der? Der ligger sikkert for 500-600 kroner der allerede. Jeg hader dig. Okay, kom så. Ja, lad os bare få det overstået. Jeg kan mærke, at jeg er ved at blive sur nu. Jeg kan godt lide dig, sur. Den her pakke har jeg fået af dig. Den her pakke har jeg fået af dig. Jeg så godt dit ansigt, Jørgen. Jeg vil ikke være med mere. Altså. Det er okay, Jørgen. Det er okay. Lad os gøre det her. Er du klar? Charmeleon. Semi-pur. Buffaland. Super Scooper. Olivia. Seviper. Energy. Croagunk. Noibat. Magikarp. Esper. Meowth. Pansage. Wimpod. Pampur. Togedemaruda. Porygon. Så har vi reversen. Ja, det er heldigvis en stjerne reverse. Lidibba. Så min er bedre end din reverse. Og min ikke det der er Min er Diancie. Der glinter i midten. Yes. Så har du vundet igen. What in the world? Jeg kan godt lide det at spille. Hvad sker der for mig? Var det 4-0? Hvad sker der for det her, du... What? Og ved du hvad det sindssyge er, ikke? De pakker der, det er pakker, jeg har givet til dig. Og jeg har gjort det 2 gange i streg. Jeg skal bare beholde mine egne pakker. Hvad synes du om det her?
Det der, det er... Hvad synes du om det her, Jørgen? Jeg hader dig. Jeg hader dig, Huxi. Det her, det er det vildeste. Er det her penge? Nej, jeg vil gerne have den her. Jeg tror, det er penge. Jeg tror, det er penge, jeg tror, det... Vi må lige tjekke det. Jeg tror, det er penge. Jeg tror også, det der er penge. Nice. Tusind tak, fordi jeg set med efter at like og følge ham der Huxi der. Det vil jeg sætte pris på i hvert fald. Tak fordi jeg måtte komme, Jørgen. Jeg er glad for at være med i det her Pokémon, selvom jeg ikke fatter en skid af det. Hej. Vi ses. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spin Ministeriet, eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.